Selvfølgelig har det været en forskel, når man kommer på Lysegård, hvor man sidder i en meget mindre klasse, og læreren har bedre tid til at hjælpe en, at man ikke skal springe en hel time over, fordi læreren ikke har noget med til en. Det var en ny verden for mig. Det var venner på samme niveau som mig. Altså jeg følte, at vi var ens. Alle var lige stille. Jeg er ikke i folkeskole og vant til at have så mange kammerater, som jeg havde i Lysegård efterskole. Og det er nok det første sted, jeg har været inde, som man kan sige. At det er mange folk, som kan lide en, og det kan godt være, at man er speciel, når man kommer her, men man finder ud af, at alle har det samme problem som en selv, og man er ikke alle alene i verden, og derfor bliver kammeratskabet skide godt, fordi at alle er ens. Kammeratskabet på Lysegård er helt fantastisk. Selvom det er så mange år siden, har jeg stadig et rigtig, rigtig tæt bånd med alle. Og det er fantastisk at komme til gamle elevdage og se, hvordan alle har det, og snakke med alle igen. Og når man kommer tilbage, er det altid som i gamle dage. Tiden har ligesom stået stille her. Kammeratskabet, det var jo det var godt. Det var et og alt. Det var det, der skabte livet her. Det var jo, at vi var der i samme grund, og vi kom mere eller mindre fra samme baggrund. En tid, hvor vi havde skilt os ud, men her der var vi af samme bygning. Jamen altså, det var ligesom at få nogle nye søskende, fordi man var sammen med hinanden hele tiden. Det var rigtig godt. Altså, vi havde alle kendt hinanden. Det var ligesom en stor mine, og når man hjem i weekenden, så ville det hellere være på efterskolen. Altså, jeg rykkede mig jo utrolig meget. Min læsning og matematik og engelsk, alt det røg værd. Og jeg tror det var fordi, at man får en bedre selvtillid. Det hjalp mig meget. Jeg gik fra 4. klasses niveau, da jeg startede, og sluttede på 9. klasses niveau 10 måneder efter. Jeg har lært, selvom man er ordblind nok og har nogle svære ting, så kan man sagtens gøre det, man har lyst til, og man skal ikke stoppe, fordi man er ordblind, så skal man ikke stoppe sin drømme, man skal gøre det, man har lyst til.